Hej og velkommen til i dag til den video. I dag så spiller vi Fortnite sammen med Christian. Jeg tænker bare, at vi skal spille lidt rank reload i dag, og se hvor høj rank vi kan komme i. Lige nu er jeg 87% i silver 3. Og jeg tænker bare, at vi skal se hvor højt rank vi kan komme i. Husk at gå ned og like og subscribe. Det gør mig meget glad. Jeg prøver at ramme 500 subscribers. Så I kan bare lægge jer til rette. Og måske kan I og så kan I bare lægge jer til rette i sofaen eller i sengen eller hvad I ser på. Og så kan I bare se vores video. Husk på noget like og subscribe. Det gør mig meget glad. Og når jeg har 500 subscribers, så lover jeg, så sker der noget vildt. Jeg kommer ikke til at spoil, hvad det er, men der sker noget vildt. Men I vil også bare husk at gå ned og like og subscribe til, det gør mig meget glad. Og så hvor lander vi nu, så vi bare lander til læsen. Og I skal huske at gå like og subscribe til Christian. Bare lige Gaming OTTE. Hvorfor mener du med? GAMING OTTE. Og Christian synes, den hedder Spillequiz. Ja. Men I kan bare skrive ned i kommentaren, hvis I vil gerne have mig som ven. Og hvis I gerne vil spille med mig. I kan i hvert fald bare se mit navn lige her, der kan I se mit navn. Jeg hedder YouTube Karin, så I skal bare skrive jeres navn nede i kommentarfeltet, jeres Fortnite-navn. Og så adder jeg jer som ven, og så kan vi spille en dag, hvis I har lyst til det. Men mig og Christian, vi håber meget gerne, men mig og Christian, vi håber virkelig meget, at vi vinder det her game. Ja, altså, vi har lige spillet et spil. Altså, vi vandt alle gamesene. Det der sker, når mig og Karl spiller. Ja, så er det godt. Det går ikke. Yep. Men I må meget gerne spille med os. Og hvis I og hvis så hvis I gerne vil have en god ven som mig og Christian, så skriv bare lige ned i kommentarfeltet og skriv jeres navn. Jeg tænker bare lad dem vel. Bare lige hvis mig og Christian vi snakker så meget til videoen. For nu så er det nok fordi der er så at man kan tage ved at sætte navn. Når det er så når når vi kommer længere hen i tid, så når vi kommer længere hen i gamer, så ja, så går det hele godt, ikke så godt. Så når vi kommer videre hen i gamer, så kan det godt være, at vi ikke snakker meget, fordi så min hjerne helt op og helt op til munden. Men så står jeg på, hun også vil spørge. Vi skal søge det på det. Jeg er ikke bandet. Du kan ikke bande mig. Nej, fordi jeg har ikke fint, at jeg ikke bandet. Nej, fordi det kan du ikke, fordi så skal du først se, at jeg hacker ikke. Ja. Jeg kan se nogen dernede.
en der får... Okay, jeg har også en våben. Jeg har en våben. Snart tak. En der får 40. Så. Nej, det var det, men... Ej, Christian, fik du killet? Christian, du synes, jeg må stille det der. Nej, Christian, du har virkelig meget stille det der. Jeg nakkede ham. Christian, jeg har da været mere meget. Jo, nej, ja. Christian, oh my god. Det er sandt. Ej, vi skal se, om der er nogen herovre. Der kan se... Så det var irriterende. Ja, jeg er 100% sikker. Jeg bliver boogiebomber den. Her. Ja, Christian, der tog på mig. De er ikke så gode, men altså det er bare super. Ja. Jeg har ikke tilføjet den her udstykke. Skal vi ikke ligge nok på lige nu, vel? Jeg har et stykke på. Hold da. Hvad du synes, det er koner? Ej, shit, det er lækker. Hvad er sådan der? Nej, det kan jeg ikke. Jeg stopper. Hvordan kan jeg komme bagfra? Hvordan kan jeg komme bagfra? Det er en god idé. Ej, ja. Den bliver meget vildere. Husk, det er som jeg har sagt før, sæt den til rette i sofaen eller sengen, hvad I nu har. Og så bare tage en lille snack. Hvis I lyst til det, altså bare se videoen. Hvad? Jeg siger, det er nærmest altid snacks, når det er jeg ser YouTube. Bare lige, nu kommer jeg slet ikke til at snakke til YouTube. Bare lige nu, så kommer jeg slet ikke til at snakke til YouTube, fordi nu bliver jeg ret harmoniseret. Ja. Ja. Au, for helvede.
nice mammut. Jeg har aimbot med mammut. Nej, men jeg har lige fået mammut. Tips! Nice sniper. Der er også lille der, den der, nice. Jeg elsker sniper. 90. Jeg skal have den der. Nej, jeg elsker snipers. Jeg elsker snipers. Jeg elsker snipers. Jeg elsker snipers. Hvorfor tror du, jeg skal stemme dig? Det er til min ven. Men det er klart, jeg kan faktisk lide ham. Shit, jeg vil lige aimer ham der. Ja, okay. Jeg er på vej. Yeah! Så er den bushet. Fordi så vil han bare blive dødt. Okay, det første game, jeg fik min anden plads. Jeg tænker bare, at vi trykker ready up. Okay, jeg siger lige, hvor meget procent vi får nu. Okay, nice goal, yep. Goal, lidt. Christian, fordi du var i bronze, og jeg var i unrank, og jeg får mere, fordi jeg var i unrank. Ej, jeg var i unrank også. Det var dig, der var i bronze. Jamen, du ved om Christian, jeg fik jo også lagt kæde som dig, og jeg var i unrank. Jamen, jeg var også i unrank. Nej, det var jeg da. Men jeg fik bare fedt. Okay, det første game, for jeg rated første game, for 1 og 10, så rated jeg det nok en 7'er. Men det tjekker jeg var alt for den her video, så ses. Jeg holder stadig ikke op. Okay. Og har du sluttet din? Nej. Men jeg tænker bare, at vi spiller det her game, og så må vi se, hvordan det går. Jeg er færdig med videoen. Hvad er der? Skal du kaste det ned på gulvet? Okay, jeg tænker bare, at vi lander Slæbestorm. Nu er jeg så videre. Let's go. No. Du er ass. Ej, Christian, hvor lander vi? Slæbestorm. Altså, alle sammen derude, skriv lige ned i kommentaren, hvis det er, at I godt kan lide, at man Squid Game Mappet, fordi det kan jeg godt ikke. Jeg kan ikke særlig godt lide Squid Game Mappet. Og så resten, så skriv også lige, og for det, så på resten, så skriv også lige, og så resten, skriv der, nej ikke der, skriv kiste nede i kommentarfeltet, hvis det er, at I stadig har set med til den video. Hvis der er alle, der ikke har set med til den video, så kan de undre sig over, hvorfor det er. Så kan de undre sig over, hvorfor det er alle, de bare har skrevet kiste i kommentarfeltet. Så husk, skriv kiste i kommentarfeltet, hvis det er, at de har set, hvis det er, at de stadig ser med på den her video. Så jeg skal kiste ned i kommentaren. Altså, jeg har en medkit til dig, hvis det er. Okay, det var godt.
Den er ikke god. Jeg har ikke nogen shotty. Det er en god gang. Jeg er på vej. Okay. Jeg er her. Hvad kaster toner? Så til. Men I må også godt skrive noget I kan. Men bare lige at ja, I må også godt skrive noget i kommentarfeltet, hvis det er, men der er hvis det er der er et andet spil, som I kan spille. Så simpelthen hvis I synes at jeg skal spille Roblox, så kan I bare skrive, at jeg kan spille Roblox, skrive i kommentarerne, og så finder jeg et eller andet sjovt spil inde i Roblox, og så kan I se det. Vi snakker lige masser. Shoot. Nice, vi sniper. No way, headshot. Christian, det er min. Ja, det var mig, som sagde, mig. Endelig en shotgun. Christian, der er også noget, Christian, fra alle sider. Okay, så er vi nu på alle sider. Jeg kan ikke smutte, Ja, jeg smutter bare mod dig. Hvis du altså overlever. Men hvis jeg ikke snakker så meget til videoen lige nu, så er det altså bare fordi det er, at jeg koncentrerer mig ret meget. Okay? Rippy. Choppy. Bare lige, jeg lavede også en video. Bare lige, altså noget. Jeg lavede også en video i går, jeg er sikker på noget, hvor det var, at jeg, at jeg blev en til, så fik jeg med, at vi går for inden, og så den anden til, så fik jeg med for junglen, og den anden til, så følte jeg bare, at jeg synes, at jeg kom til at snakke op til. Altså, der er en af mig, der faktisk er okay god, jeg har ikke nogen shotgun. Jeg lyder bare. Det er simpelthen, hvis det er det. Okay, det er ikke det der. Men jeg siger meget, hvad man kan komme op i. Men for eksempel, hvis det er, jeg vil gerne have et stykke på mig, så kan du bare skrive noget i kommentaren i fri. Og så skal du skrive i kommentaren, det er sådan, jeg synes, jeg har ting. Okay, vi kom 85% i gold 1. Og jeg tænker bare, at det er alt for den her video. Husk at gå ned og like, subscribe, det kommer meget glad. Jeg prøver om 500 subscribers. Men det er alt for den her video. Ses i næste video.